Hey, I just saw you. I'm just super smash mom. I can do it. I can do it. The bullseye. Somebody like Hugh Bowman. Nej, men de der unge Maverick, de bliver ved med at klemme. Og du er en rabbit ass. Hehe. Au. Undskyld, jeg er døde. Dig, Maru, hvad kan fuck? Der er en eller anden dustklops, der bliver med at skyde efter mig. Så mange Q-bones. Den lag der. Okay, der er sav. Hvad fanden er du? Det er dustklops. Jeg dræb ham med blå boende eksplosion. Fuck, jeg døde. Død! Jeg har det som en vipsit. Lads! Og så det første du gør, det er at gå ind for et slag. Så kommer du op og banker ham med din fire charge. Jamen jeg prøvede jo at redde mig selv for at falde ned. Jeg kan ikke tage stilling til, hvad der er oppe på toppen. Jeg kan ikke tage stilling til, at du går ind for et slag. Du går bare sådan løbende helt imod og mig og den anden Maverick, der sådan og slår sig. Sorry! Okay, det var så mit, ja. Dit ultra rapid dash skrig. Hallo? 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 Nå. Wuh! Alala! Hallo? Who are you? Au, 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 au. It's a motherfucking Maverick, dude. Dude. Maverick. Come on, friend. You really think you can kill me with that thing? Jeg kan ass. Jeg kan ass. Hvor fanden blev den af? Du der. Jeg løb ind i en kaktus. Ah, fuck. Jeg døde. Hallo? Hallo? Vent. Du siger, at jeg skal klare den her alene, eller? Ja, du er rapid, du klarer alt. Jeg er ikke Rapidash, og jeg kan ikke klare det. Jo, du er en Rapidash. Åh ja. Så kom du... For fanden, så står der stille. Ja, Rapidash. Stå stille, når jeg prøver at chip bonus op i din røv. Ja, hvis du har bonus, ikke? Hvad? Det brænder! NOOOOOO! Med lille brand. Du kan imens sige, at du døde fabulous. Verden, den er... ...misår. Hvor bruger du ikke... ...bone rush ting? Fordi jeg troede, jeg var på bone rush. Hey! Wow! Okay. Så står der stille. Skat, du kan ikke sige nogen så stille, når de angriber dig bagfra. Jamen, det var jeg ligeglad med. Lige nu er jeg i gang med at prøve at slå den her fucking Maverick ihjel, fordi den er så fucking irriterende. Hallo. Skal du faintes? Skal du festes? Skal du festes i skideren? Skal du festes i dommeren? Skal du munkes? Skal du skides? Skal det skides? Det er godt nok for et kamptrit, du var der. AAAAAAAH! Fuck, hvad er det bare hæder. Og lægge. Gør jeg også, jeg tror lige, jeg lige relogger Minecraft til det der. Okay. Der er faktisk en sådan Ender Dragon herinde. Det er okay fedt. Nå, okay, der er vist ikke mere for os at gøre herinde.
Men ellers vil du gerne være dine gems. Vi har heller ikke rigtig brugt dem til noget, for jeg kører på coins nu. Ja. Kunne vi godt kunne give os dem videre, men det kan vi ikke. Eller hvis man kunne købe coins for gems. Ja, men det kan man heller ikke. Okay, we will be back. Så er vi kommet tilbage til os, der skal nå igen. Jeg har Team Rocket. Jeg har...